Ej, det er fandme. Nej, jeg går lige hen og åbne uden for det. Du tør måske ikke, hva'? Ja, du faktisk. Så gør det en tøj med hende, så kan jeg ikke gå i noget. Du kan se hans bukser buler lige meget, hvad du gør. Okay. Nej! Sjåren skal jeg bare vide. Nej, jeg sidder bare på mig og bygge. Jeg siger nej. Nej, for satan, de klamme støjer, mand. Nej. For satan. Kom ud med den der. Nej. Ej, jeg gider ikke røre ved den. Ja, Malene. Well preserved.